Stefan Madsen, I slår Skjern på hjemmebane. Prøv lige at sætte dine ord på kampen. Jamen, vi er selvfølgelig meget, meget tilfredse over den præstation, vi leverer i dag. Jeg synes, vi i den sidste korte periode her har set nogle rigtig positive tendenser. Og det kommer sådan for alvor til udtryk i dag. Vi finder nøjagtigt det niveau, vi gerne vil, rent defensivt. Masser af bevægelse og den højde, der skal til. Og så spiller vi noget mere frigjort, end vi har gjort i en periode. Så det er rigtig dejligt at kunne styre kampen på den måde her. Og så er det der med, at du sagde, dengang I var inde i den her lidt dårlige periode, at én kamp, så kan det være tilfælde. Men så bliver det en tendens. Nu er det også blevet en tendens, at I kom nu til de seneste kampe og har startet godt. Ja, præcis. Og det skal vi selvfølgelig bruge positivt. Og ligesom da vi havde en meget, meget svær periode, og vi skal huske, at den periode er ikke over endnu. Vi knokler stadigvæk med tingene. Men så skal vi jo glæde os over de ting, vi kan tage med her. Og vi har ikke overhovedet hverken mulighed eller råd til at sætte os tilbage og være selvfede nu her. Det kan vi ikke bruge til noget. Vi skal glæde os og tage de ting med fra den kamp her. Og der er mange, mange gode ting, vi kan bruge til noget. Og så ved vi godt, at lige om lidt, så venter der et endnu tættere program. Men også det her med ild i øjnene, viljen, fight, lysten til at vinde de her kampe osv. Den har også været til stede de seneste kampe. Ja, bestemt, og jeg har jo ofte sagt, altså det er meget, meget få kampe, hvor jeg ikke har set, at folk de kom med alt, hvad de overhovedet ejer havde. Lige nu, så er der en rigtig god energi, og der er masser af tryghed lige i det, vi foretager os nu, og det skal vi blive ved med. Din måde at starte på i dag, Stefan, og så det, at du også til sidst i kampen naturligvis begynder at spille noget bredt. Prøv lige at sætte dine overvejelser på det. Om vi har stadigvæk stor tillid til hele vores trup, men det er klart, at i sådan en periode her, så handler det meget om at jagte nogle af de ting, som fungerer. Og det kunne lige så godt have været andre, der havde fundet den rytme. Nu var det lige i indledningen af kampen, Arne og Hoxer og Felix, jeg synes, både Lukas bliver fanget lidt af, at vi skal have René ud på et tidspunkt, så vi er nødt til at Hoxer ind i midten igen forsvarsmæssigt. Og jeg synes også, at Mikkel kommer ind og spiller en rigtig, rigtig god kamp. Så glad for, at vi trods alt kan brede det ud på den måde. Men som jeg sagde, selvfølgelig kommer vi til at måske spille lidt smallere og jagte de ting, der fungerer. Men måden, I vinder kampen på i dag, Stefan, nu skal man selvfølgelig passe på, at man ikke maler en vis herre på vægen, men det er lidt det gamle Aalborg håndbold, der er tilbage. Ja, det var det udtryk, som vi gerne vil stå for. Det er lige præcis den indgang til kampene og den energi, og specielt i vores egen hal her, ikke, så skal vi komme med det engagement, vi ser i dag, og det var rigtig dejligt at se. Og det må give jer en masse også, Stefan, fordi der venter nogle rigtig vigtige kampe for jer, inden I kan gå sådan på juleferie. Så vigtigt med de her kampe, der lige har været afviklet. Sejr mod Lemvig, sejr mod Skjern og en god kamp i Barcelona. Ja, det giver selvfølgelig en tro på, at de sidste tre kampe, at vi kan få fuldt det her op. Der kommer en meget, meget svær opgave nu på torsdag mod Kiel, og desværre skal vi spille meget tidligt efter om lørdagen kl. 2 allerede. Og så ved vi godt, at det, der spørger i baggrunden også, det er jo vores kvartfinale nede i GOG, som har stor betydning for os. Så dejligt, at vi i hvert fald ser de rigtige tendenser nu. Tak skal du have. Selv tak.